Okay, så tror jeg, der er Bangkutmail igen. Han siger Car Charger. Det skulle være et kombineret oplader og redningsudstyr. Jeg kan se, der er til med navn på. Oh ja, flot indpakning. Jeg tror også, den kostede omkring. Nå, det kan jeg lige slå op senere. Det der var specielt ved den, det var, at det var både en lille skulle være en batterilader og samtidig også en til at smadre ruden, hvis man sidder fast inde i bilen. Jeg tænkte, det var måske meget god af, hvis man fik brug for det. Så pæn indpakning. Det var godt at smide et lille kabel i, men det har jeg godt nok rigeligt af i forvejen. Så prøv at se, jeg kan sætte den til her. Jeg er så heldig, at det er en, der ikke lyser. Ja, det er ikke sådan en, der driver mig til vanvid ved at lyse og blinke hele tiden. Prøv at se her. Sæt noget til, det hjælper. Jeg ved ikke, om man kan se det her, hvis den jeg har her er et cigaretstikke. Der sidder sådan nogle afstandsstykker. Det gør nok, at den her det her flade stykke ikke kommer ind og rører spidsen. Jeg ved ikke, om det er, hvordan det ser ud nede i bilen. Må lige prøve at se. Så har vi fire gange i. Jeg kan se, at i den ene bil virker den. Den ene jeg tiltænkt. Så jeg kan også se, at der er lidt blåt lys i den. Sådan meget lys i den, men der er to blå lys her. Så lyset er forholdsvis diskret, tror jeg.